Hej alle sammen, og rigtig velkommen til en tur, hvor vi går ned mod Østerport, og det var bare super fedt. Skal også lige holde øje med vejen her, men i hvert fald så er vi jo på vej ned mod Østerport, og jeg tror bare vi vender videoen, eller vender billedet om, og det gør vi jo så lige sådan her. Så vi vil sige, hvis I vil følge med, så husk at trykke på subscribe, like og trykke på klokken, så vil det jo bare være super vildt. Så vi gør bare sådan her, bum, sådan der, og dermed rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang af vores tur i de forskellige steder. Og vi laver jo en video til den nye kanal her på vores playliste, som hedder Turen i de forskellige steder 2.0. Og det skal så selvfølgelig bare lige laves. Og vi er jo i gang med at gå ned af en af de gader, som der også har været talt meget om. Måske ikke helt så meget, som der burde have været talt om, men rimelig mange ting er der ved at være sket. Som I kan se, så ligger Classens Gade helt nede i den anden ende, dernede ved den røde bygning der. Og det er jo også bare super fedt. Jeg ved godt, hvis det ikke er lige så fedt den for jer derude. Men på min side af, der synes jeg, det er ret fedt. Udover det, så er det jo fordi, jeg har lige været til tændingen, som jeg normalt plejer at sige, gulvbrækkeren. Men lad os gå den her vej, fordi det er faktisk den her vej, vi skal. Og nu skal vi bare lige holde øje med biler og så videre, fordi de kører rimelig stærkt her. Så det er jo også fint nok. Det er jo bare børn, der er sådan, eller unge mennesker, der snakker så højt. Men helt til vores højre side, der ligger en ambassade, og de fleste af jer kan sikkert næsten gætte, hvad det er for en slags ambassade. Men jeg vil helst ikke sige det her. Det må I selv skrive i kommentarfeltet. Men ellers, så lige hernede. Vi skal helt derned i bunden her, for at komme til Østerport station. Og herinde bagved, der er det jo faktisk en fritter og en skole, så det var tid nok. Fordi der er så mange sikkerhedskameraer, så er det på grund af, at ambassaden er i stor sikkerhed. Og det er den også herover i den her ambassade herover. Der er jo flere ambassader rundt omkring her i det her kvarter her. Og det er jo også rigtig godt, fordi så er der jo sikkerhed på det hele. Og i hvert fald så
er vi jo så på vej ned mod stationen. Og faktisk skal vi jo dreje af her, og her lige om et øjeblik. Så sådan den. Jeg også godt kan fornemme sig, at der er total sikkerhed her. Det er jo grunden til, at der er ingen af dem. Det er jo fint nok. Grunden til, at jeg ikke vil vise den der ambassade, som der er bag mig, det er jo på grund af nogle ting, som der sker længere nede østpå i et helt andet land, og det er jo et af de lande, som der har brug for vores hjælp. Og det kan I nok sikkert gætte. Men lige her hvor jeg står, lige der, det er jo Østerbro station. Og det var heller ikke så længe før, det er, at jeg slutter af. Men for lige at vise jer stationen, så tager vi hele vejen derhen. Og så vil jeg slutte af dernede. Jeg ved godt, det er en lidt kortere video, men det er altså en startvideo på vores nye tur i de forskellige steder, 2.0. Og det er jo også en af de ting, som der er rigtig godt. Ja, nu kan de se, at der er en bil, der bakker og kører fremad. Så det er jo super fint. Ja. Men altså, nu er vi kommet til Østerport station. Og det er jo så hele den der bygning, der er lige her. En meget, meget, meget gammel bygning. For mange, mange år siden, da den blev bygget. Og jeg ved så ikke, om den har ligget flere forskellige steder. Eller om den stadig altid har kunnet ligge der. Fordi der er de her jerntrammer, så er det jo på grund af, at de er i gang med at lave lidt om på jernbanen hernede. Og så i gang med at lave nogle flere forskellige ting og sager. Men vi kan desværre ikke komme derind på grund af jerntrammerne, så vi må lige gøre sådan her, sådan så man kan se stationen ordentligt. Og det er jo også super perfekt. Og som I sikkert kan fornemme, så er der lige kommet et S-tog ind. Og jeg ved ikke lige, hvad for en linje det er, men sådan det er jo. Men altså, vi skal godt kunne tænke jer at følge mere med i flere af de her tur i de forskellige steder 2.0. Så husk at subscribe, tryk på like og tryk på klokken. Det vil gøre mig rigtig glad. Og så håber jeg i hvert fald, at vi får flere abonnenter og subscribers, som det hedder. Men nu skal jeg ned og have metroen hernede. Sådan så jeg kan komme hjem og handle og sådan noget der. Så vil det også være rigtig godt. Men kan I have en rigtig fantastisk dag. Pas rigtig godt på hinanden alle sammen. Vi ses. Hej.